Hej og velkommen til den her YouTube-video. I dag vil jeg vise min nye trampolin. Det er altså den er ikke helt ny, men for en måned siden fik jeg den. Og nu vil jeg vise nogle spring. Når du skal filme. Og det her, det er det sjoveste spring, jeg synes.